Hey, nu vil Joachim springe. Jeg skal nok lade mig sige, hvor meget han springer nu. Hvert minut, hvert sekund, jeg har knoklet for det døgnet rundt. 24/7/365. Lige siden jeg var barn, har jeg været under magtspres. Yeah, yeah. For jeg skulle være den bedste, sikker nummer 1. Alle mine venner synes jeg det shit, havde styr på alting. Aldrig ud at feste, sagde nej til alt. Hvordan skulle jeg vide, at det skulle ende så galt? Kald mig bare en taber. Du kan kalde mig hvad du vil, men vi taber med samme sind i krig og kærlighed. Det tog mig hele livet for at nå til dette sted, og så tabte jeg alt, men pyt med det, vi finder der med. Kort fortalt, alt gik galt, men det at være nummer 1, det betyder ikke alt, nej. Havde jeg nu gjort mig god, havde jeg nok været placeret bedre end nummer 2. Jeg er ikke den bedste, langt fra nummer 1. Du vil måske mene, jeg gør for lidt, men jeg er god til andre ting. Nu er jeg altid ude at feste, siger jeg til alt. Tilhører ikke eliten, nej, jeg er bare helt normal. Kald mig bare en taber. Du kan